Thank you.
Sidste hit i op på træningsrunden. Thank you.
Thank you.
som er blevet det. Så tidligere, så var man sin mand ud og spise, så kan man selv overtage den første klasse. Så det var det. Klaus Løbe på første klasse, Ron Martin, Anders, Lasse og Tobias. Thank you.
I
I
Thank you.
hvis I har lyst til det mere, så er I velkommen. Og er der nogen, som har lyst til at komme og spise, men ikke har bestilt på det, så er I også velkommen at komme og købe det. Så er der resten nok. Så er der en sulten op i kommunen. Vi er klar til sidste sidste 1 minutter 10. Efterfølgende så er der gæsterdeltagere. Det sidste minutter 10. Vi starter udgang for S og efterfølgende 10 sekunder. Det er virkelig godt at gøre.
Thank you.
diese Südfreiheit, was man so richtig erwartet, aber finde ich, der Allianz mit Katalonien, der Niederlande, Serbien, Und zwar der Welt 2,
Thank you.
Thank you.
så går vi over til klassedeltagning. Klassedeltagning. Form 1, de første 10 minutter.